I dag så går jeg videre med episode 4 i min lille serie om bjergprædiken. Og hvis du næsten ikke kan huske, at det er i gang med en serie, så er du tilgivet, fordi vi er helt tilbage før jul, fordi der er sket så mange ting siden, at vi har holdt sådan en lille pause i den her bjergprædiken. Men før jul, så gik vi igennem saligprisningerne, som er den første del af bjergprædiken. Det er den her salige er de, salige er de, salige er de, som I sikkert måske godt kan huske fra den tid her. Og det er det, vi skal videre med i dag, og vi skal videre med det næste afsnit af det her. Og hvis du har din bibel med, så kan du tage den frem, slå op på Matteus evangeliet, det 5. kapitel, og så kig på vers 13. Så tager vi den lige om lidt. Grunden til, at vi går igennem bjergprædiken, det er, at det er Jesus, der prædiker til os. Det er Jesus, der har samlet sine disciple, men det gælder også os i dag, og så taler han til dem. Det han taler om, er i bund og grund, hvordan livet ser ud, når man lever i efterfølgelse af ham. Og det, der er hele præmissen i det her, det har vi haft i saligprisninger, men det har vi også videre, det er, at livet som kristen er nødt til på en eller anden måde, ikke bare på en eller anden tilfældig måde, men det er til det, han går ind i mere og mere hen ad vejen i den her, er nødt til at skille sig ud fra den verden, som vi er en del af. Fordi livet som en efterfølger af ham er noget andet. Det her med Jesus er ikke sådan en lille ekstra sidevogn, vi lige kan koble på, og så kan den være der, når vi gider den, og så når det ikke lige passer ind, så kan den ikke være der. Det her med Jesus, det kommer til, det er som sådan en surdej, der trænger ud i alle kroge af os, når først vi giver den plads, når først det får lov til at leve i os. Så det her, det er Jesus, der taler til os. Det er 3 kapitler langt, det her. Og det vi skal tage det hele af i dag, det er kun vers 13-16 her i kapitel 5, som vi skal tage. Men vi kommer hen ad vejen, sikkert med nogle flere afbrydelser undervejs, men hen ad vejen kommer vi til at gå igennem det hele, fordi det er så vigtigt og grundlæggende det her. Okay? Amen. Godt. Hvis I har fundet frem i jeres bibler, eller på jeres telefoner, eller hvor I nu har den henne, så står der sådan her i Matteus evangeliet, det 5. kapitel, vers 13. I er jordens salt. Men hvis saltet mister sin kraft, hvad skal det så saltes med? Det duer ikke til andet, end at smides ud og trampes ned af mennesker. I er verdens lys. En by, der ligger på et bjerg, kan ikke skjules. Man tænder heller ikke et lys og sætter det under en skæppe, men i en stage, så det lyser for alle i huset. Således skal jeres lys skinne for mennesker, så de ser jeres gode gerninger og priser jeres far, som er i himlen. Far, tak fordi, at du åbner vores hjerter for det, vi skal høre her i dag. Tak fordi du vil tale til os igennem det her, som du gjorde dengang, så taler du stadigvæk til os. Og det er lige så relevant for os her i dag, som det var for 2000 år siden, da du talte det her budskab første gang. Tænk sig noget, der har båret tidens tand på den måde, og stadigvæk er aktuelt, stadigvæk er relevant, og stadigvæk er livgivende. Så fyld os op med det, og lad os tage imod det, du har at sige til os i dag. Forleden dag, så var jeg afsted til noget, der hedder seniorpræstedag i Mosaik. Og der er nogle forskellige samlinger hen over året i Mosaik, som er det trossamfund, vi er med i. I kender Sommercamp for eksempel. Det er en af samlingerne, hvor vi mødes i Mosaik. Og så er der nogle andre. Der er nogle forskellige samlinger for ledere, hvor der er noget undervisning. Der er samlinger for ældsterådet og for præster og så videre. For et superdøgn, vi er sammen og snakker vision og hjerte og så videre. Så er der sådan noget, der hedder en seniorpræstedag, hvor det kun er præsten, altså seniorpræsten, eller en præst for hver menighed, som kommer og er sammen. Og der deler vi nogle forskellige ting, snakker om nogle forskellige ting, der rører sig, beder sammen og en hel masse andre ting. Det var en lang indledning for at sige, at den dag, så sad jeg til frokost sammen med Leif Pedersen, som er forstander nede på højskolen i Mariager. Og han sagde sådan her, for han er i gang med at skrive en Ph.D. omkring det, der hedder pentekostal teologi. Altså at tro på Jesus lidt på den måde, som vi tror på, hvor ånden får lov til at udfolde sig. Vi gerne vil se noget kraft og nogle under og nogle tegn. Og vi tror på Guds nærvær er nær ved os og vil flytte noget i os. Ja, amen. Det tror vi på her.
Og han har lavet nogle undersøgelser ind i det her. Og så siger han noget interessant, synes jeg. Han siger, at han har spurgt mennesker i vores sammenhæng, ikke lige kun her, men i alle mulige sammenhænge, der minder om vores, hvor det er, de mærker Guds nærvær. Og så siger han, 80% af dem, der bliver tilspurgt, de siger, de mærker Guds nærvær under lovsangen. Er der nogen, der har mærket Guds nærvær under lovsangen her i dag? Ja, alle tiders, det har jeg også. Jeg tror også på, at han er her. Det er en del af det, der sker. Så siger han noget andet. Så siger han, men kun 55% mærker Guds nærvær under prædiken. Okay. Se, det kan jo godt være, det er bare fordi, dem os, der prædiker, bare ikke gør det godt nok. Det er jo en mulighed. Det er en reel mulighed. Og det kan sagtens være, at det er sket for mit vedkommende her. Men det kan også godt bare være nogle gange, at vi ikke har den samme forventning. Kan det ikke det? At vi nogle gange har en forventning til, at Gud han møder os i lovsangen. Vi har alt det her musik, der sker alle de her ting, som gør, at vi synger nogle ting om og om igen. Og så er vi måske, vi har lovsangen lidt lang tid og sådan noget herinde. Det har vi helt med vilje, fordi vi gerne vil give den tid. Vi gerne vil være sammen med Gud. Vi gerne vil lave den her atmosfære. Men det kan også være, at man har kørt lidt træt, når man når frem til prædiken så. Eller det kan være, I don't know. Min pointe med at sige det her er bare, kan vi ikke komme op over de 55%? Kan vi ikke prøve at forvente? Jeg skal nok prøve at gøre mit til det. Nå ja. Men kan vi ikke prøve at forvente os, at Gud han faktisk også gør noget? At hans nærvær også kommer i løbet af prædiken? At nogle af de her ord, som jeg siger, de taler til dig lige så meget, som lovsangen har gjort. Ikke fordi de kommer fra mig, men fordi at Gud, han også har noget at sige igennem det, vi siger i dag. Det kan være, det er de præcise ord. Det kan også være, at der bare er et eller andet i det, jeg siger, der trigger et eller andet i dig i dag. Så vær åben for, at Helligånden taler til dig i dag igennem alt det her. Det tror jeg på. Åbn dit hjerte for det. Amen. Okay. Nå, som sagt, så er vi i gang med bjergprædiken her. Og i saligprisningerne har vi i bund og grund hørt, hvem vi er. Det er det, han har sagt. Jesus han siger, salige er de fattige i ånden, for himmeriget er deres. Altså salige er dem, der forstår, at vi ikke er noget i os selv, men vi har brug for Gud, fordi det er os, der arver himmeriget. Og så går han videre og så. Det er sådan en identitetsbog. Her ser vi, hvem vi er. Her forstår vi, hvem vi er. Også på en måde, som skiller sig fuldstændig ud fra resten af verden. Men det vi hører nu, det vi har læst i dag, det er sådan lidt mere, hvad er det så, den vi er, skal munde ud i? Fordi den vi er, må også føre til, hvad det er, vi gør. Hvad det er, vi går ud og er. Og ideen her er meget tydeligt på det, Jesus han siger. Han siger, at vi er jordens salt og verdens lys. Så det er meget tydeligt, at det her, det handler ikke om en isolering. Det her, det handler ikke om, at I er et særligt folk, så nu skal I passe på ikke at blande jer med resten af verden. Det kunne man godt måske have udledt af den første del. Og tænkte, okay, vi er helt særlige, vi må gå i kloster, vi må passe på os selv, vi må trække os væk fra verden, vi må lukke os ind i kirken og være en lille sikker område her, hvor vi ikke bliver besmittet af verden. Men det er ikke det, han siger. Han siger, I er jordens salt, og I er verdens lys. I er i verden, I er en del af den verden, I er sat i her. Men I er også forskellige fra den verden. Amen. Og han starter med at sige, jordens salt. Men hvis saltet mister sin kraft, hvad skal det så saltes med? Det duer ikke til andet, end at smides ud og trampes ned af mennesker. Verden, den er i en skidt tilstand. Er der nogen, der er enige i det? Ja. Det tror jeg tænker mange af os, der sidder her, er enige i det. Men det er faktisk ikke så særligt, fordi man behøver bare åbne for sine nyheder. Så tror jeg faktisk, de fleste er enige i, at verden er i en skidt tilstand. Det går ikke super godt. Der er alle mulige ting, vi havde troet ikke skulle være der nu om dage. Eller kan vi virkelig have sådan noget, der sker her i 2024? Verden er i en dårlig stand. Og hvis nu man er på evolutionsholdet. Hvis nu man tror, at mennesker er opstået ved en tilfældighed, dannet af et enkelt celle, der muterede og blev til et eller andet dyr, og så blev det til en abe, og så blev det til et menneske, så vil man have og den tankegang på en eller anden måde, så trænger den igennem vores verdenssyn, eller den måde, man tænker på i verden. Så tænker man, nå ja, men vi er blevet klogere og klogere.
Der går mere og mere tid. Det er der, den her den stammer fra. Jeg vil jo kalde det sådan hvad skal man sige, en slags hovmod at sige, hvordan kan det ske i 2024, som om vi er mindre, eller som om vi er mere gode, eller på en eller anden måde, så det ikke skulle kunne ske, selvom det der skete for 100, eller 200, eller 500 år siden. Men det er sådan det, der på en eller anden måde trænger igennem. Og vi siger, jamen, verden burde blive bedre og bedre, for vi ved mere og mere, men sagen er bare, det gør den ikke. Vi behøver bare åbne øjnene og se på nyhederne. Kigge ud på, hvordan det sker omkring os. Verden har altid og vil altid være korrumperet. Den er i forrådnelse, ligesom kød, der er blevet inficeret med bakterier. Men der er noget og nogen, der kan holde den her forrådnelse væk. I min familie, der har vi sådan en juletradition. Første juledag, der spiser vi noget, der hedder fulling. Er der nogen, der ved, hvad fulling det er? Ja, der er jeg, Simon. Du er fra det samme område som min far, og det er derfor, du ved, hvad det er. Fulling, og det kan godt være, det ser lidt forskelligt ud nogle steder, men i bund og grund så er fulling, det er noget saltet kød, som har ligget eller sprængt kød, som har ligget trukket i en saltlag. Så steger man det, og nu kommer det gode, så hælder man sirup over det, og så spiser man det på franskbrød med rødbeder til. Ja, jeg kan godt høre skepsisen. Eller også sige, min kone hun var også skeptisk, da hun hørte det første gang. Nu er det hende, der ligesom er garant for, at vi får det hver år. Fordi det er bare en klasseret, kan jeg godt sige. Ideen med fulling, den kommer af, at man jo i juletiden havde noget kød, som, fordi det var festtid, så fik man for meget kød. Og så skulle man gøre et eller andet med det her kød. Dagen efter, et par dage efter jul, så var det ikke super spændende med det her kød. Det var begyndt at blive tørt og træls, og det har ligget lidt sværen på flæskestegen, var ikke sprød længere, og alle de der ting der. Så skulle man gøre noget andet med det. Så stegte man det, og så søbede man det ind i sirup, og så spiste man det faktisk til morgenmad dengang. Vi spiser det godt nok til frokost, men det er stadigvæk godt. Men præmissen med det her, det er, at vi har taget det her til os som en tradition, men det er noget, der kommer ud af en tradition. Og hvad er traditionen? Traditionen er, at man har været i gamle dage, hvor man ikke havde fryser og køleskab og sådan nogle ting, så har man været nødt til at kunne få de her ting til at holde sig på en måde. Vi kender det fra alle mulige andre ting. En spegepølse, den er også saltet og røget. Ganske enkelt, fordi man havde noget kød. Det ved jeg ikke, om du kan. Jeg kan godt lide spegepølse. Jeg elsker spegepølse. Men i bund og grund, så baggrunden for at have skinke og spegepølse og alle mulige de der ting, det var, at man havde noget kød, som ikke kunne holde sig. Medmindre man saltede det, eller røgede det, eller gjorde et eller andet ved det. Så når man saltede kødet, så gik det ikke i forrådnelse. Det er det samme, man gør med det her fulling. Og det er noget af det, Jesus han siger om os her. Fordi noget af det salt, det kan, det er at holde bakterier væk. Det er at holde rådenskab væk. Så når du og jeg, når Jesus han kalder os jordens salt, så siger han, der er en verden, den er på vej i forrådnelse, men I kan være med til at være salt, der salter det her dårlige kød, eller hvad nu det er, så det ikke går i forrådnelse. Det er en egenskab ved salt. En anden egenskab ved salt, det er, og det er også noget af det, der er godt ved det her fulling, det er sådan noget saltkød, det her salte, og det søde, og så det sure fra de her rødbeder sammen. Det kan bare noget, det gør noget i vores mund, det smager godt. Salt, det er med til at forstærke smagen af det, man har. Hvis man har noget, der smager godt, og man putter salt i, så smager det til en vis grænse, så smager det bedre og mere af det, som det egentlig er i bund og grund. Jeg tror også, det er det, han mener, langt hen ad vejen, Jesus. Fordi vi har en verden, hvor folk fylder sig med alt muligt, som ikke giver mening. Fylder sig med alt muligt, som i bund og grund bare er en skygge af noget rigtigt og noget godt. Fylder sig med noget, som i bund og grund ikke rigtig smager af noget, men det tager vores tid. Lidt ligesom at spise mad, og det kan godt være nødvendigt at spise mad, bare for at blive mæt nogle gange. Ja, det gør en forskel, det gør noget i os, men det gør noget særligt, når maden smager godt. Og vi er også budbringere og bibringere af noget, som er salt, af noget, som har en anden smagsfylde, af noget, som har noget andet indhold, end det verden har. Så vi er sat her til at være salt på den her jord, til at gøre nogle af de samme ting. Ligesom selv i prisningerne, så er her et tydeligt forskel
hvis du er en, der følger efter Jesus, så er der nødt til at være noget, der skiller dig ud. Der er nødt til at være noget, der gør dig anderledes. Du er nødt til at salte dine omgivelser. For ellers, så har saltet, som han siger her, mistet sin kraft. Og hvis først de har mistet sin kraft, hvad skal det så saltes med? Hvordan skal salt, der ikke smager af salt, eller ikke har salts egenskaber, igen blive salt? Det duer ikke til andet, siger han, end at smide det ud på jorden og trampe det ned. Det må have saltets kraft. Vi må have saltets kraft. Og jeg tror, det her, det kan blive meget flyvsk. Det kan blive meget sådan, ja, okay, vi skal være jordens salt, men hvordan er det lige? Ja, er det. Og jeg tror, vi kan være det på alle mulige måder som kirke. Men jeg tror i bund og grund, vi skal tænke det her som noget nært. Jeg tror faktisk, der er et ord til nogen her i det her i dag. Om at lade det her blive personligt, og ikke blive abstrakt. Jeg skal nok hjælpe dig med det. Men prøv at tænke på det her i det små. Jeg tror nogle gange, vi kan tænke meget i, hvis bare vi kan forvandle politikerne i vores land. Hvis bare vi kan få en anden politik i det her land, så sker der noget, og det kommer til at medføre, at folk møder Jesus. Jeg siger ikke, at vi ikke skal være involveret i politik. Jeg siger ikke, at vi ikke skal tage os af de der ting. Vi skal interessere os for de her ting. Det er det land, vi bor i osv. Men jeg tror faktisk, det vender omvendt. Jeg tror mere på, at hvis nu vi kan tænke det ind i, at hvis vi kan påvirke den enkelte, vi møder, det enkelte menneske, som er i vores liv, så kommer det i sidste ende til at påvirke politikerne, til at påvirke politikken i det her land. Jeg tror, at bare det, kender du den her situation, at du er i en flok, hvis du lever med Jesus, hvis du kender ham, det er okay, hvis du ikke gør det, men kender du den her situation, at du er sammen med en flok, som ikke kender Jesus. Og så sker der det, at der er en eller anden, der kommer til at sige et eller andet, som var lidt et fyreord, et bandeord, eller et eller andet, de ved, de ikke skulle have sagt, og så siger de, undskyld, jeg sagde det. Og det er sådan en sjov situation, ikke? Fordi, okay, det må du da selv bestemme, om du siger, altså, det er, jeg synes, at det er træls, jeg synes, du vil være med at sige det, men det må du da selv bestemme. Men hvorfor er det sker? Er det fordi, du nødvendigvis har sagt til dem, du skal ikke bande? Nej, det kan godt være, du har det. Men tit så sker det alligevel. Hvorfor? Fordi de mennesker, du er sammen med, de har lagt mærke til, hey, ham der eller hende der, bander ikke. Siger ikke mega dårlige ting, kommer ikke med sladder, går ikke med de her ting her. På en eller anden måde, så er der nogle forbindelser, der er støbt sammen inde i deres hoveder. Og lige pludselig så tænker de, ups, nu trådte jeg ud på noget, jeg ikke skulle have trådt ud på, når jeg var sammen med den her person. Det kan jeg gøre, når jeg ikke er sammen med den her person, men det er fordi, de mærker noget, der er forvandlet. Og jeg siger det her, fordi det er sådan et lille eksempel på, hvordan det, at vi går ud og er iblandt folk, og ikke isolerer os, men bare er. Ikke altid behøves at rette folk i alt, hvad de gør. Jeg siger ikke, at vi ikke skal fortælle dem om sandheden eller så videre, men bare er der. Det gør en kæmpe forskel, fordi folk kan godt mærke, hvis de møder en, som er fyldt med Jesus. Fordi ting ser anderledes ud, prioriteter ser anderledes ud, den måde vi taler på, den måde vi agerer på, ser anderledes ud. Ikke fordi, at vi har valgt at gøre det først og fremmest, for så at være god nok til Jesus, men fordi vi har mødt en Jesus, som tog os, accepterede os og forvandlede os, så vi blev til noget helt andet. Og jeg tror bare, at det her det kan tale til nogen i dag. Jeg tror, Jesus han siger, salter du de sammenhænge, som du er i? Tør du tænke det mindre end bare på kæmpe stor skala? Tør du tænke det, når du er på tomandshånd med nogen? Når du sidder over for en på din arbejdsplads. Når du sidder og har en sidekammerat i skolen. Hvor du er henne. Salter du så den sammenhæng? Bringer du salt med dig bare der, hvor du er? Salt gør ikke noget særligt, man stryger det bare i maden. Og så kommer salten ligesom ud af det. Helt naturligt. Er det, der sker for dig også? Jeg tror, den måde, vi forvandler verden på, det er ikke altid. Jeg siger ikke, vi ikke skal have en vision. Jeg siger ikke, vi ikke skal kigge fremad. Jeg ved godt, Guds ord siger, at uden en vision, så går folket fortabt og så videre. Det er ikke det, jeg siger. Men jeg siger bare, nogle gange så kan vi have meget travlt med de store linjer, uden at tænke på de små linjer. Og jeg tror, det er det, Jesus han kalder os til her. Så salter du de sammenhænge, som du er i. Det tror jeg er en udfordring til os i dag. Det tror jeg er en udfordring til et åbent hjerte, som er klar til at mærke Guds nærvær midt i den her prædikenstund.
Hvis nu det har ramt dig det her, så til sidst, så skal jeg nok give en anledning til at blive bedt for. Fordi det tror jeg godt, der kan være brug for nogen her. I er verdens lys, siger Jesus videre. En by, der ligger på et bjerg, kan ikke skjules. Man tænder heller ikke et lys og sætter det under en skæppe, men i en stage, så det lyser for alle i hele huset. I er verdens lys, siger Jesus her. Dig, det er os, det er dig, det er mig. Det er personligt, det her. Det er os, der skal være verdens lys. Men lige så meget som det er personligt, så er det også et udelukkende i det her. Han siger i bund og grund, I og kun I er verdens lys. Verden kan ikke hente sit håb for andre steder. Verden kan ikke finde noget håb andre steder. Det er der masser af bevis på. Tilbage i 1700-1800-tallet, der opstod der en tid, hvis tider de opstod, der havde vi en tid, som man kalder oplysningstiden. Oplysningstiden er jo interessant, når vi snakker om verdens lys her. Oplysningstiden. Det var en tid, som strak sig ud over hele verden, og det, der var særligt på det her tidspunkt, det var, at man blev klogere på en hel masse ting. Man begyndte at stille spørgsmålstegn ved Gud, og samtidig sætte al sin lid til noget viden, og søge viden om alt, og dykke ned i det her. Og i bund og grund er der masser af gode ting. Der er masser af den udvikling, der er sket i vores samfund. Der er masser af det teknologiske fremskridt, medicinske fremskridt. Alle mulige ting, der kommer ud af oplysningstiden. På mange måder er der kommet mange gode ting ud af den her. Men problemet med oplysningstiden var, at den prøvede at være verdens håb. Det var, at man prøvede at finde verdens håb i viden i stedet for. Før så var det Gud, der definerede mennesket. Nu er det mennesket, der definerede Gud. Et kæmpe skifte. Et kæmpe skifte fra at lade sig definere af Gud. Fra at sige, okay, det er dig, der definerer mig. Til at sige, Gud, hvis du overhovedet findes, så må du passe ind i mine rammer. Sådan som jeg kan forstå dig. Sådan som jeg kan definere dig. Oplysning her, når nu det hedder oplysningstiden. Oplysning bliver ligestillet med viden, som er meget godt. Men problemet er, at selvom vi nu kan kurere sygdommen, vi ikke kunne kurere engang, så er der stadigvæk masser af sygdomme, vi ikke kan kurere, og der kommer nye til. Nærmest hver dag, det ved jeg ikke, om det er faktuelt rigtigt, men det kommer i hvert fald nye til jævnligt. Selvom vi ved meget mere om vores hjerne, end vi gjorde dengang og før, så er der stadigvæk flere psykisk syge end nogensinde. Selvom vi er blevet bedre uddannet, ved mere om os selv, ved mere om kultur, ved mere om andre, så er der stadigvæk ikke blevet fred i verden. Viden er ikke løsning. Det har vi 200 års bevis på. Jeg tror, der er en eller anden, der prøver at komme ind ad den dør dernede, den er låst. Jesus han siger, bank på, så skal der lukkes op. Viden kan ofte, ikke altid, men ofte analysere sig frem til hvad og hvordan, men det kan aldrig få os frem til hvorfor. Og dermed kan det heller ikke få os frem til roden af problemet. Og derfor må vi forstå, at vi er verdens lys. Hvorfor er vi verdens lys? Det er jo selvfølgelig, fordi han siger det. Men vi er verdens lys, fordi han er verdens lys. Det siger han i Johannes evangeliet, det 8. kapitel. Jeg er verdens lys. Han er verdens lys. Men når vi følger ham, så har vi livets lys. Det står der også i Johannes evangeliet, det 13. kapitel i det næste vers. Det er vers 12 og vers 13 det her, hvis du har brug for at slå det bagefter. Når vi følger ham, så har vi livets lys. Så bliver vi til livets lys. Senere i Johannes evangeliet, det 14. kapitel, der taler Jesus om Helligånden. Der siger han, den der elsker mig og holder fast ved mit ord. Så siger han nogle flere ting, men derefter så siger han, vil faderen og sønnen tage bolig hos. Så det der er i ham, det vil også være i os. Hvis vi følger ham og ligner ham, bliver fyldt op af ham, så vil den som han er, det vil også fylde os mere og mere. Det vil være mere og mere, hvad det der flyder ud af os. Og derfor, hvis han er verdens lys, så vil enhver, der følger efter ham og givet sit liv over til ham, også blive verdens lys. Og det er vigtigt, fordi så kan vores
oplysning. Ikke den oplysning, som er viden, som vi fandt ud af i oplysningstiden, men den oplysning, som er en åbenbaring. Så kan den oplysning være med til at drive mørket væk for andre mennesker. Men vi må passe på her, fordi rækkefølgen er vigtigt. Jeg tror, der er en grund til, at han ikke siger, I verdens lys og jordens salt, men han siger jordens salt og verdens lys. Og det vender lidt tilbage til det, som vi snakkede om før. Vi er noget, før vi gør noget. Vi er fyldt op af ham. Vi er saltet med ham, før vi er kaldet til at være noget. Vi er fyldt op af hans lys, før vi skal gå ud og have lys, der går ud fra os. Vi skal passe på, at vi ikke vender det rundt, fordi hvis ikke vi er salte, hvis vores salt har mistet kraften, så vi ikke salter vores verden omkring os, så hjælper det ikke noget, vi prøver at gå ud med en eller anden åbenbaring og give den til folk, give et eller andet lys, fordi det bliver ikke en åbenbaring. Så det bliver i hvert fald ikke en åbenbaring for Gud. Så derfor må vi have det andet på plads først. Derfor må salten være på plads i vores liv først, før vi begynder at være lys. De ting hænger sammen. I bund og grund, det Jesus han advarer omkring farisæerne. Han siger, lyt blot til deres undervisning, men lad være med at leve ligesom de gør. Det er skarpe ord. Det håber jeg ikke bliver sagt om nogen af os. Jeg håber snart, at de siger, prøv at se på ham eller hende der. Lev som de gør. Efterlign deres eksempel. Det er også meget godt det, de siger, men efterlign deres eksempel. Men lys er vi kaldet til at være verdens lys. Og det, der er særligt med lys, det er jo, at det afslører det, som er i mørket. Det kaster lys ind i mørket, det fortrænger mørket. Og det gør det helt af sig selv. Min historie er, at mange af jer kender den, men er, at jeg levede sådan et ret almindeligt danskerliv, indtil jeg var 22 år, kom ikke fra en kirkebaggrund, eller tog faktisk meget afstand fra troen. Og det betød også, eller jeg ved ikke, det kunne være derfor, men så var det jo meget normalt i mine unge dage, at gå i byen i weekenden. Og i hverdagene. Men det betød, at jeg tog afsted, ikke? Jeg tog afsted sammen med alle de andre, som også tog ind i Jomfru Ane-Gade. Ind for at feste, og drikke mig fuld, og gøre alle mulige mærkelige ting. Og hvornår gjorde vi det? Om morgenen, når lyset var stærkest? Nej, det gjorde vi om natten. Og det kan godt være, at du synes, jeg overanalyserer, men der er bare noget symbolsk i det. Hvornår er det her ting, det sker? Det sker om natten. Det er der, man har lyst til at gøre det. Fordi det er mørkt. Fordi det skjuler alle mulige ting. Så gik jeg ud, drak mig fuld, lavede alle mulige dumme ting. Så kom jeg hjem, gik i seng, og hvad skete der? Hvad var der, når jeg vågnede? Jeg så der tømmermænd, det er rent nok. Men både fysisk og moralsk, eller hvad hedder det? Men når jeg vågnede igen, så var der lyst. Så var der ikke mørkt længere. Så var der lyst. Og hvad skete der, når jeg har lyst? Så kunne jeg lige pludselig se, okay, de ting, jeg har lavet, de var faktisk ret dumme. Jeg havde faktisk ikke brug for nogen til at stå ved siden af mig og sige, hold fast, hvor du åndssvær i går. Jeg vidste det godt, helt inde i hjertet. Det stak. Det var træls. Det var ikke særlig fedt. Løsningen på det var så at gå i byen dagen efter igen, eller fordi, okay, så kunne jeg jo så udskyde det og glemme det, ikke? Men sagen er bare den, at lyset, det skinner på ting. Det oplyser ting. Det giver os en indsigt. Ord var ikke nødvendige. Jeg vidste godt, det var forkert. Det er interessant, at når vi læser igennem evangelierne, så er farisæerne, hvis ikke du kender farisæerne, så farisæerne, det var i bund og grund, jeg ved ikke, om man kan med rimelighed kalde dem præsterne på den tid, for det var det i hvert fald nogle af dem, men farisæerne var egentlig bare nogen, som var rettroende jøder, og som havde nogle meget skarpe meninger. De havde bestod meget stærkt på loven, på det gamle testamente der, men de havde også lavet nogle regler for sig selv nogle gange, som måske gik lidt ud. De havde faktisk 613, 14, jeg kan ikke engang huske det præcist, regler. Men det var nogen, som stod meget stærkt på det, de stod på. Problemet var bare, at det var ikke alt, hvad de stod på, der var helt rigtigt. Og at de manglede lidt hjertet i det. Det var også derfor, det de sagde var rigtigt, men deres liv var ikke rigtigt. Og derfor så var Jesus efter dem. Og jeg tror i bund og grund, en del af grunden til, at Jesus han var efter dem så meget, som han var at han længtes efter at se den nidkærhed, som de havde, blev brugt på den rigtige måde. Jeg tror, det var hans allerstørste sorg. Jeg tror, det var derfor, han blev allermest sur og frustreret på dem og sagt, hey,
I gør så mange ting. I går så langt. I gør så meget for at få folk til at efterligne noget. Så efterligner det, der er det rigtige. Så gør der det, der er det rigtige. Så bliver der oplyst. Så får der åbenbaringen af, at den, som I har ventet på så længe, den Messias, den frelser, det er mig. Jeg er lige her. Nå, men farisæerne. Det var egentlig en sidespring der. Farisæerne, hvis man læser igennem evangelierne, så sker det ret hurtigt det, at farisæerne, de begynder at planlægge og slå Jesus ihjel. Men det interessante, det er, hvornår begynder de at planlægge at slå ham ihjel? Det gør de, før han har sagt noget af det her direkte til dem. Det gør de, før han er begyndt at tale til dem og om dem. Det gør de, da de ser det lys, som han kommer med. Det smitter, det irriterer dem, det frustrerer dem, fordi det kaster lys ind i noget mørke. Det bliver så tydeligt til dem. Det er kun hans tilstedeværelse, der gør det. Og det er det der problemet, det er det der problemet for os nu, det var det der problemet for mig dengang, jeg gik i byen, og lavede alle de her skøre ting. Det var, at ligegyldigt hvor meget jeg i bund og grund godt vidste, hvad der var rigtigt, så har vi en natur som mennesker, som driver os, som giver os en længsel, som drager os til alt det, der ikke er. Vores lyst. Johannes evangeliet, det 3. kapitel, vers 19 siger, og dette er dommen, at lyset er kommet til verden, og menneskene elskede mørket frem for lyset. Derfor har vi brug for dommen. Dommen føles for de fleste mennesker som en dårlig ting. Hvorfor skal der være en dom? Hvorfor vi skal ud af kærlighed? Hvorfor kan han så ikke bare elske alle mennesker lige ind i himlen? Der er en dom, fordi vi elskede mørket mere end lyset. Fordi vi vælger mørket frem for lyset, fordi lyset provokerer os. Det er os, og kun os, der bærer på den åbenbaringen om Jesus. Det er kun os, som tror på det. Det er kun den, der tror på Jesus, der kan få mennesker til at forstå, at de er i mørket. Mennesker kommer ikke til at se lyset nogen steder fra, andet end for dig og mig. Det er det, vi er sat i verden til. Det er derfor, vi er her. Det er derfor, Jesus han har udsendt os. Vi skal hjælpe folk med at komme ind i lyset. Med at se det her lys her. Fordi det handler ikke kun om, at Jesus han frelser os. Frelsen er det første skridt, men det, der sker igennem frelsen og livet derefter, det er, at Jesus han begynder at forvandle vores natur. Den natur, som ellers elsker mørket i stedet for lyset, den begynder han at lave om, så den begynder at elske lyset frem for mørket. Så alle de der ting, der er i mørket, det er ikke engang kun et spørgsmål om at sige, okay, jeg vælger det fra. Det begynder at være smagløst. Det begynder at mangle salt. For hey, jeg har prøvet den rigtige vare. Jeg har prøvet det rigtige. Jeg har smagt mad, der var salt. Så nu gider jeg ikke have det der ikke smager salt. Jeg har set kød, der ikke var rådden, så nu gider jeg da ikke have det der rådne kød. Og jeg tror også, jeg har et ord til nogen her i dag, ud fra det her. Måske har du lige nu, her, i det der sker lige nu og her, for første gang set mørket i dit eget liv. Så vil jeg bare opfordre dig til at tage imod lyset, så mørket det forsvinder. Måske er der ting, du gør i dit liv, som er lige så åndssvage som det, jeg gjorde, og som du i bund og grund godt ved. Når lyset det lige skinner på det, når der er nogen, der nævner det, når du lige kommer til at tænke over det, når du lige sidder i en stille stund, så er der ting i dit liv, som du tænker, wow, det her mørke, det ved jeg jo godt er der. Så er løsningen at tage imod lyset, tage imod ham, tage imod Jesus. Og hvis du er der, uanset om du sidder her, om du ser med online, så kom og tag en snak om det her. Kom og bliv bedt for, fordi det er den fantastiske nyhed i det her. Det er, at det mørke, det kan forsvinde. Den fantastiske nyhed, det er, at Gud, som er lyset, ikke kommer og siger, bøv, at du var i mørket, der kommer du til at være for altid. Han er den, der kommer og siger, jeg ved godt, hvor slemt det er, jeg er i mørket. Lad mig tage dig ud i lyset. Og så tager vi alt det der mørke væk. Så fjerner vi alle de der ting. Så er de der ikke længere. Jeg tror, det er et ord til nogen i dag. Det kan også være, det er et ord, det tror jeg også i øvrigt, til nogen, som godt kender Jesus, men som sidder her, dig der sidder her nu, og midt under det her,
så har Gud vist dig et område. Hver gang jeg har snakket om det her, nogle af de ting, jeg har stået i, og der er sikkert ting, helt sikkert ting, jeg kommer til at må lægge fra mig hen ad vejen. Der er ting, som det her lys, som Jesus han er, også i mit liv hen ad vejen, kommer til at kaste noget lys på, og så tænker wow, hvorfor har jeg ikke set det før? Hvorfor har jeg ikke tænkt over det før? Hvorfor er det ikke gået op for mig før? Sådan kan det være, det er i dit liv. Og måske har Jesus kastet lys over noget lige nu her, mens du har siddet her. Et område af dit liv, hvor du ikke har lukket lyset ind. Selvom du har taget imod ham, selvom du lever med ham, så er der bare et eller andet. Så vil jeg bare igen sige, jeg skal nok være der til at bede. Til sidst er der sikkert også nogle andre forbedere og så videre, der vil være herovre i den ene side. Så kom op der. Og åbn dig op for ham. Så hans lys kan åbenbare det mørke og fjerne det hos dig. Og lad være med at være sky. Lad være med at være bange for, hvad andre tænker. Lad det her være en anledning bare til at overgive dig til Jesus. For det er det bedste, der kan ske. Jeg kommer til at lave de her opfordringer til igen til sidst. Således, siger Jesus videre, skal jeres lys skinne for mennesker, så de ser jeres gode gerninger og priser jeres far, som er i himlen. Grundlæggende, så er det sådan, at salt det salter, og et lys, det lyser. Det er ret enkelt. Jeg tror, det er det, Jesus han prøver at fortælle os i alle de her ting. Han gør, det er meget tydeligt. For nogle måneder siden, så snakkede jeg lidt om det her med Jesus, udtrykket for glæde i Jesus, og hvordan Jesus han også har humor. Jesus han bruger humor. Det er humor, når Jesus han siger, der er jo ikke nogen, der tænder et lys for at sætte det ind under en skæppe. En skæppe, det er sådan en ligesom stor spand, det er et mål, altså et mål, mængdemål, hvor man kan måle, ligesom du har et decilitermål derhjemme, det var bare et væsentligt større. Så det er en spand. Vi forestiller en spand. Tænder et lys og sætter det ind under en spand, det er humor. En hver kan se, selvfølgelig er der ikke nogen, der gør det. Der er ikke nogen, der tænder et lys for så at sætte det ind, fordi hele ideen med at tænde et lys, hvad er det? Det er, at man gerne vil have lys fra det. Så derfor sætter man det ikke under en spand, man sætter det i en stage, så det kan lyse for hele huset. Det er hele ideen med at tænde et lys. Og det er det, han siger her. Helt grundlæggende, så må saltet salte og lyset lyse. Hvis ikke det gør det, så fejler det. Alle de her ting, som han taler om her, det er ikke for en udvalgt skare af kristne. Det er ikke for nogle enkelte, som er mere hellige end andre. Det er ikke som nogen, der har valgt at leve i en eller anden form for overgivelse, som andre ikke har. Det, han beskriver her, det er livet som kristne. I er jordens salt. I er verdens lys. Det er det, man er, når man følger Jesus. Men der er også det interessante ved salt og lys, at det meget tydeligt skiller sig ud fra sine modpoler. Og som sagt er det naturligt for enhver kristen at gøre det samme. Lys er en meget diametral modsætning til mørke. Der kan ikke være begge dele. Hvis der er mørke i et rum, hvor du tænder et lys, så er der lys. Det kan godt være, der kan blive mere lys. Ja, absolut. Men der er lys. Mørket er der ikke mere. En meget diametral modsætning. Og så må det også være for os. Vi må være en diametral modsætning. Vi må være en tydelig modsætning til verden omkring os. Det må være sådan, at når vi er lys, så må det også fortrænge mørket. Når nu Jyske Vestkysten i den her uge, der er gået, bringer en artikelserie om Apostolsk Kirke i Danmark, som tydeligvis søger at skabe negative sensationer, som mangler fakta eller overser det arbejde, de gør på alle mulige måder, så det er ærgerligt. Helt vildt ærgerligt. Jeg synes, det er træls, men det er ikke overraskende. Fordi det er jo det, de er sat i verden til at være. De er sat i verden til at være en by på et bjerg, som ikke kan skjules. Det drager noget negativ opmærksomhed fra farisæerne, fra dem, som ikke er interesseret i det lys, som de kommer med. Forstår I, hvad jeg mener? Jeg siger ikke, at vi bare skal opsøge manglende popularitet. Jeg siger ikke, at vi bare skal søge at være trælse for de andre. Jeg synes ikke, at vi bare skal søge, at folk bliver trætte af os uden grund eller et eller andet. Men hey, hvis vi bærer på lyset i en mørk verden, så kommer den mørke verden ikke til at synes særlig godt om os.
Der er 2 veje at vælge. Den ene der, at man tænker, wow, det lys, jeg har oplevet der, det kaster lys ind i mit mørke. Jeg vil aldrig gøre andet end det lys. Eller den anden, som er, det lys der, det er bare for irriterende. Sluk det så. Det er de 2 muligheder, der er i bund og grund. Og derfor er det heller ikke overraskende, når sådan nogle ting sker. Når vi lys, så avler det modstand, og det kan vi ikke undgå, fordi det er sådan, vi er skabt. Det er hele ideen, det er det, vi er kaldet til at være. Når man tænder lyset, så fortrænges mørket. Du skal selvfølgelig huske, at det kun fortrænges, indtil den dag, man slukker lyset igen. Man må blive ved med at bære på det her lys. Og saltet ikke længere salter, så kastes det bort og trampes ned. Hvorfor? Fordi det ikke har nogen værdi længere. Og hvor er det vores værdi kommer fra? Kommer den fra, hvad vi gør? Nej. Jesus han slutter ligesom hele sektionen her af med et hvorfor. Han slutter af med at sige, således skal jeres lys skinne for mennesker, så de ser jeres gode gerninger og priser jeres far, som er i himlen. Der er en mening med det her. Der er en grund til alt det her. Det her, det handler ikke om os. Vi skal ikke være lys eller salt og lys, for at vise hen til os selv. For at vise, hvor gode vi er. For at vise, hvad vi kan. For at vise, hvor meget vi har forstået det hele, eller hvor meget åbenbaring vi har. Nej, det her, det handler om at lede mennesker til Jesus. Men gode intentioner, ting der starter et godt sted, fører nogle gange også til noget andet. Og derfor må vi have en konstant sult efter ham. Derfor må vi konstant længes efter den kraft, der kommer fra ham. Saltet, der bliver saltet af ham, eller hvad man nu skal sige. Vi må konstant have den her sult efter ham. Så det er ham, de ser i os, så det ikke er os. En sidste historie om mig, lover jeg. Men da jeg var teenager, så havde jeg det sådan. At jeg havde sådan en appetit. Jeg havde det faktisk sådan, at jeg ikke kendte til mæthedsfornemmelsen, da jeg var teenager. True story. Jeg spiste, og jeg spiste, og jeg spiste. Jeg tog ikke et gram på. Jeg var faktisk undervægtig. Og jeg kunne bare blive ved og blive ved og blive ved. Og det der egentlig som regel stoppede mig, når vi fik aftensmad derhjemme med mine forældre, stakkels dem, det var enten, at der ikke var mere mad, eller at jeg bare blev træt af at spise. Det var ikke, fordi jeg stadigvæk ikke følte mig sulten. Jeg kan huske, når vi var oppe med min farmor, så lavede hun lavede god, gedigen, gammel, dansk mad. Så sad vi og spiste det der. Og når vi har spist det, ligesom det var blevet ryddet ud, så kom aftenskaffen ind. Og sammen med aftenskaffen, der kom der altid rugbrød og kommensost. Kommensost. Og det lyver ikke. Vi kunne have spist aftensmad. Jeg kunne have proppet mig med aftensmad. Og en halv time senere, så kunne jeg æde 8 hele rugbrødsmadder med kommensost. Det var mig. Så I kan godt forestille jer, når jeg kom hjem fra skole, hvad tror I det første, jeg gjorde, det var? Ind i køleskabet. Hvad har vi der, jeg lige kan æde? Når jeg gik rundt, hvis jeg gik ind i byen af en eller anden grund, og gik forbi, pølsevogn. Hvad tror I, der skete? Jeg fandt tid og mulighed for at komme hen til pølsevognen. Jeg har ikke ændret sig så meget faktisk, men udover at jeg tager på, når jeg spiser. Sagen er, min pointe med alt det her, det er, når nu man er sulten, hvad gør man så? Så spiser man. Så længes man efter at få noget mad, uanset hvad situationen det var. Uanset om jeg havde travlt og skulle et eller andet sted hen, hvis der var nogen, der havde en fransk hotdog, så kunne jeg da godt lige købe den. Eller hvis jeg skulle et eller andet, eller jeg vidste godt, vi skulle spise om en halv time, men derfor kunne jeg da godt lige tage et eller andet fra køleskabet, fordi det er da sådan, det er. Jeg er jo sulten. Når man er sulten, så bliver det alt overskyggende. Så kan man ikke lade være med at søge efter det, man er sulten efter. Og så må det være med os også. Vi må benytte enhver chance for at strække os ud efter ham. Benytte enhver chance for at få mere af ham.
så det ikke kommer til at handle om os, men det kommer til at handle om ham. Det vi udstråler, det er ham. Må du spille for mig? Det er det, jeg prøver at signalere. Mens de næsten gør klar til at spille her, så har jeg bare en sidste ting, jeg vil sige her også, som jeg også tror er til nogen. Og det kan, jeg ved ikke, om det lyder lidt hårdt, men det er kærligt ment, og jeg tror, Jesus han mener det kærligt også. Men også alvorligt. Måske er der nogen, der sidder her, hvor det nogle gange kommer til at handle om dig. Hvor det nogle gange kommer til at handle om, at det er dig, der har en åbenbaring. At det er dig, der kan fortælle folk noget. At det er dig, der gør noget. Eller at den grunden til, at du gør det, som du gør, handler om, at du skal vise nogle andre. Det kan være, at du gerne vil virke som mere, end du er. Det kan også bare være, at du er bange for, hvad andre mener om dig. Der er et eller andet, der gør, at grunden til, at du gør det, handler mere om andre mennesker, end at den handler om Gud. Vi kan så nemt få travlt med at være unikke. Vi kan så nemt få travlt med at blive set. Vi kan så nemt få travlt med, at Gud han har en plan for mit liv. Og det har han også. Jeg er ikke uenig i det. Men vi kan godt få det flyttet over til, at det handler om os. Tænk så, hvor unik jeg er. Tænk så, den plan Gud han har for mit liv. Tænk så, ja, absolut. Men den er en del af en større plan. Mere særlig er du heller ikke. Mere særlig er jeg heller ikke. Vi er helt særlige, fordi Gud han elsker os, og det må vi aldrig miste synet på. Han har skabt os, han har formet os, han kalder os sine børn. Men i det øjeblik, det kommer til at handle om os selv, om at andre skal se det, om at det ikke er en længsel efter mere end ham, der gør, at vi gør de ting, vi gør. Så bliver det en afgud, så bliver det selvophøjende, så bliver det hovmod. Jeg ved godt, det er nogle barske ord, nogle trælse ord at høre, men hør igen, at det er en kærlig og nådig Gud, der siger det her til dig. Og prikker til dig og siger, er der måske et eller andet sted i dit hjerte? Hold fast, hvor har jeg oplevet det her mange gange selv. Den her tanke om, lidt ligesom den her fariser, som Jesus han fortæller om, der beder, lad mig ikke blive som ham derovre. Og jeg ved ikke, om det kan godt være, at det ikke har været i dit liv, men det har været i mit liv. Det har været i mit hjerte. Flere gange. Fast hvor jeg er glad for, at jeg ikke er der. Hold fast hvor jeg er glad for, at jeg ikke er sådan. Hold fast hvor har Gud mange gange prikket til mig og sagt, men hvad er forskellen på dig og den person? Okay, så må vi komme til ham igen. Så må vi slippe det selvopblæste. Slip alt det selvfokuserede. Slip alt det, vi gerne har, andre mennesker skal se. Og så komme tilbage og fokusere på sandheden. Sandheden om, ja, jeg er et kongebarn. Jeg er elsket af den højeste Gud. Jeg er skabt af ham. Han elsker mig over alt på jorden. Men det er kun derfor.